Hej derude. Du lytter til podcasten Retfærdighed. En podcast om rap, rettigheder og retfærdighed. Her inviterer vi rapper ind til at tale om musik med politiske budskaber. Mit navn er Manu Spil. Ved siden af mig har jeg min co-host Mads Lemmeke. Hvad så? Vi kommer fra Politics. Og vi laver den her podcast i samarbejde med Institut for Menneskerettigheder og Roskilde Festival. Ja, tak. Dagens gæst er ikke kun en fænomenal rapper, men også entreprenør, en toneangivende person i musikbranchen, okay, medstifter af pladselskabet Affiliated og en af landets absolut dygtigste rapundervisere. Wow. Velkommen til Silhouette, a.k.a. Alexander Engel. Tak. Tak for en rigtig fin introduktion. Ja, den var vild. Den var vild. Nu bliver jeg helt nervøs. Det skal du lade være med, mand. Hvordan har du det? Ja, har du det godt? Har det godt, tak. Trods vejret, trods mangel på lys og varme, så har det godt. Og D-vitamin. D-vitamin. Jeg har lige været på Bornholm i morges. Ja, hvad lavede du det? Rap coach for Rap Politics. Genialt. Jeg var op klokken 5 og har egentlig tilbragt det meste af dagen på en ø og en bus og på en færge. Så jeg kommer direkte straight from the ferry. Fedt. Ja. Vi skal selvfølgelig tale om nogle alvorlige emner i dag, men til at starte med, så glider vi lige lidt stille og roligt ind i det ved at stille dig spørgsmålet. Hvad er dit yndlingsnummer? Måske noget fra den nye Andre-plade? Min gamle det gamle album, det gamle album, okay, okay. Så havde jeg 100%. Den gamle Andre er min number one go-jo. Mit yndlingsnummer for tiden faktisk, det skifter jo næsten per måned, er med en, der hedder Sleepy Hollow, som hedder All The Way. Ja. Og jeg hører rigtig meget musik, jeg hører ikke så meget hiphop for tiden. Og så nogle gange kommer der bare de der hiphop-numre, som rammer ind. Og det er egentlig bare, det er ikke den dybe tallerken. Det er New York drill, men med vibes. Og så er det sådan en rigtig 2000-nuller-hook med en kvinde, der synger, og så ham, der rapper om sin tilværelse at være lidt heartbroken, men på en gangster måde. All The Way. All The Way. Hvad er budskabet i den? Jeg tror egentlig bare, en beretning om hans liv. Ja, okay. Rapper lidt om verden, og jeg tror sådan for mig, det handler det meget omkring, igen, det er ikke fordi, det er den vildeste lyrik, det er ikke det vildeste flow-scheme, fedt flow-scheme, men det er bare følelsen, tror jeg, rigtig meget med følelse for tiden, om det er fransk, eller om det er Latin world music, eller whatever, så er det rigtig meget om følelsen for mig. Selvfølgelig gør det også med lyrikken, men jeg føler, at jeg har min go-to-nummer, når det kommer til lyrik. Ja. Men All The Way... kan jeg faktisk totalt relatere til her. I de her kolde vintermåneder, så hører jeg rigtig meget tysk rap. Sindssygt. Der er et eller andet med attituden der, du ved, kolde, store vinterjakker, Timberlands, du ved, alt det der. Det er fedt. Og jeg ved ikke, om det er et nummer for dig, for den er lidt offflow, men det er måske derfor, du skal høre den. Det er offflow på en god måde. Okay, okay. Så længe han ligger efter beatet, ikke før, så kan jeg godt lege med det. Tror jeg, han gør. Det er ikke sådan noget blueface. Fuck det, det må vi ikke snakke videre. Dejligt, jamen det er dejligt at have dig i studiet her, Alexander. Og jeg tænker bare, vi springer lidt ud i det. Ja. Er der en rettighedskamp, der betyder noget særligt for dig for tiden? Ja, der er nok flere. Jeg tror altid, der ligger i mig at, hvad kan man sige, tage stilling til ting og blive påvirket af ting. Men jeg har aldrig som sådan været politisk aktiv, som sådan en formel politik. Men har altid engageret mig i ting. Selvfølgelig er der hele situationen lige nu i Gaza. Påvirker mig ekstremt meget. Helt sikkert. Også fordi jeg arbejder rigtig meget med unge mennesker, som blandt andet er muslimer, eller har relationer til Palæstina. Så det er noget, vi snakker meget om. Men hvis jeg skal tage det tilbage på et større billede, så arbejder jeg rigtig meget med repræsentation. Repræsentation. Vi er alle sammen forskellige. På trods af det kan vi lave grupper, hvor flere ligner hinanden. Det kan være, fordi de har samme seksualitet, uddannelse, religion eller hudfarve. Når vi taler om repræsentation, taler vi om, at forskellige typer mennesker ses i eksempelvis musikbranchen. Ja, spændende. Ja, ikke kun foran kulisserne, men faktisk mere bag kulisserne. Okay. Okay. I forhold til rapscenen er der masser af repræsentation. Det er basically minoriteter, der styrer det danske rapgame. Mm. Men bag kulisserne er der ikke så meget. Kan du prøve at fortælle os lidt om, hvad du ser bag kulisserne? Ja. En ting er, at jeg selv har været minoriteten bag kulisserne, og vi har været til en del major label møder, og der kommer man ikke op nødvendigvis og ser folk minoriteterne. Altså, du ved, jeg har haft brug for måske at spejle mig selv i nogen. Ja. Har generelt aldrig rigtig haft nogen at spejle mig i. Så grunden til, at jeg også selv er begyndt at snakke mere op omkring det, er netop fordi, jeg synes, der mangler... Lige i mit perspektiv mangler der flere brune mænd, som tør at begynde at snakke op om tingene. Mm. Og måske også folk, som ikke er så, hvad kan man sige, det lyder forkert, men sådan højakademiske. Mm. Det kan være svært for sådan som mig nogle gange at følge med i de politiske debatter, fordi jeg føler ikke, at det bliver taget til en øjenhøjde. Helt sikkert.
Så jeg kommer også ud og siger, at jeg er ikke ekspert, men jeg har levet med det hele livet. Jeg arbejder med folk, der har oplevet det på sjæl og krop. Så jeg prøver ligesom at tælle op om nogle ting. Og generelt så handler det jo mest om musikbranchen, men faktisk mere kultursektoren. Ja. Jeg har nogle forskellige kurser, som har fokus på at prøve at få mere repræsentation ind i musikbranchen. Fedt. Restage. Restage, klar. Mm. Totalt mit nye hjertebarn. Fedt. Jeg har mange hjertebørn, men Restage kan noget helt specielt, synes jeg. Og hvad kan man sige, vi prøver heller ikke at ekskludere. Bare fordi du er dansk, så er det ikke fordi, du ikke må være med. Men der må gerne være en større repræsentation af minoriteter. Og ofte har det også noget at gøre med ressourcer, synes jeg. Ikke at man skal være stigmatiserende og sige, at minoriteter ikke har ressourcer, men der er måske bare ikke den korrekte outreach til de folk, som virkelig har brug for det. Ja. Alex, nu nævner du Restage. Kan du ikke lige forklare til dem, der ikke ved, hvad Restage er? Restage er et projekt, som er blevet grundlagt af Dansk Live og Mino Danmark, som har fokus på at skabe mere repræsentation i musikbranchen og kultursektoren. Det vil sige, at vi har været ude at analysere, hvorfor er der ikke mere repræsentation på spillesteder specifikt i live-sektoren. Og ved det har vi så fundet, at vi laver de her talentforløb, hvor vi tager unge mennesker ind, giver dem en gratis mulighed for at uddanne sig selv, lære dem omkring projektledelse, management, booking, fundraising, formidling, PR, markedsføring, og så får de lov til at lave deres egen koncert i sidste ende med spillesteder som Vega, er de blevet nye samarbejdspartner, Rust har været samarbejdspartner, Radar i Aarhus, Odense. Så igen, det er mere repræsentation på bagsiden? På bagsiden. Okay, klart. Ja, bag kulisserne, du ved. Det er dem, der alle rapper har en god ven, som er rigtig god til at snakke og har mange kompetencer. Hvad med dem? Der er meget fokus på musikere og de ting, heldigvis. Og udover det, så er jeg medlem, eller så er jeg projektleder på noget, der hedder Mino Ung Vestegn, som er også en del af Mino Ung. Mino står for minoritet, hvor jeg er ude og snakke og lave projekter med en masse unge ude på Vestegnen. Og det valgte jeg selv, fordi jeg føler, at det er et rigtig, rigtig vigtigt sted i Danmark. Og der sker rigtig mange ting derude. Og i basically prøver vi at lære dem at lave events, få nogle uddannelse, få nogle kurser, så de lærer at tage medborgerskab og få et fællesskab, hvor man kan spejse i andre minoriteter. Det tror jeg er totalt relevant. Jeg har lige været til et bestyrelsesmøde over på Rytmisk Center, hvor der blev talt meget om, hvordan de skal appellere til andre segmenter. Hvordan skal de ramme nogle minoritetsetniske unge? Yes. Og den første ting, der også ligesom kommer op, det er jo prisen. Egenbetaling for 100. at gå til de her ting. 100. Har man mulighed for det? Har man mulighed for min at få studiet hjemmefra? Min mor havde sgu ikke råd til, hun fik min SU. Det er der, vi er ikke sådan. Altså, det er i hvert fald privilegier, og det er jo igen, vi er altså vokset op med Mikkel eller Simone på bloggen, som også er en minoritet i Gimmi. Så det er ikke fordi, at det skal deles op i farver, men det handler meget for mig, det handler meget om samfundslag. Ja. Hvilket samfundslag man er. Helt sikkert. Det synes jeg også er noget, der kommer mere og mere op i tiden nu. Altså, især med Glenn Beck sidste år, anerkender ikke længere jeres autoritet. Og altså, det er fedt, at det ligesom er kommet på taleemnet igen. Der har været så mange år, hvor vi har haft en eller anden forudindtaget holdning til, at der er ikke rigtig et klassesamfund i Danmark. Alle er så tæt på hinanden. Men det er der fandme. Når man render rundt og laver det arbejde, vi laver, så ser man virkelig forskellene. Præcis. Og man ser rigtig meget talent. Og jeg tror, det har været... Jeg har tænkt mig over, sådan, hvad har været min special skill. Jeg er jo en person med mange hatte på, men jeg tror altså, det har været måske at se andres talent, som de ikke selv kan se. Ja. Der er et eller andet der, hvordan får du det frem? Hvordan bliver du introduceret for et miljø, der kan hjælpe dig med at få de her kompetencer frem? Og jeg elsker at være ude og så se, okay, den her person her, der er et eller andet. Hun er for vild hende, hun ved det ikke engang selv. Så hvis jeg kan gå ind og måske bare lige give en positiv oplevelse, eller hook hende op med nogen, eller sende hende videre til andet, så kan det jo være life-changing. Det kan sprede ringe i vandet. Og der er måske også andre, der kan relatere til det. Jeg forestiller mig også, altså når du så er ude i nogle udsatte områder og tale med de her unge mennesker og høre deres behov, deres ønsker, deres holdninger til samfundet, og det er sådan noget, du ligesom bringer videre i dit eget arbejde. Jeg prøver, men det er også frustrerende, for det er oftest, hvor jeg har ikke selv haft ressourcerne før i tiden. Hvis jeg skal tage det helt ned, så har jeg selv været nok kategoriseret en stor del af min barndom som en belastet ung selv, utilpasset ung. Så du ved, sådan, der var et eller andet i mig, som måske så det større billede. Jeg blev ved med at kæmpe. Men havde jeg ikke selv haft den fire, så var jeg 100% blevet lost. Ja. Lost in the sauce. Altså, så havde jeg ikke været her i dag. Så har der måske været en eller anden yndlingspædagog, eller en på kommunen, der lige har set, når ham der, han skal have noget hjælp. Så hvordan laver du en forening? Gå op og lave en forening. Så du havde også din Alexander Engel, på en eller anden måde, som du prøver at være for andre? Meget. Okay. Og jeg havde flere. Du havde flere, Jeg havde flere. Men samtidig havde jeg ikke, igen, hvis du skal snakke om forbilleder, så havde jeg ikke rigtig nogen, hvad kan man sige, brune mænd at spejle mig. Så var det sådan noget, så var det lidt sådan abstrakt, som så var det Tupac eller Denzel Washington, du ved, som jeg spejlede mig i. Men ikke rigtig sådan i Danmark. Nej. Så jeg vil også gerne ud, og jeg tror også, ofte så møder man netop
hvor man tænker sådan, okay, jeg har ikke ressourcer til det her. Mm. Du kender det selv. Mm. Jeg får tilsendt demoer hver dag for folk sådan, hey, kan du ikke tjekke min demo ud? Jeg vil gerne hjælpe dem. Men jeg tror, jeg affundet mig med, at nogle gange, så kræver det også bare, at de møder mig som et positivt forbillede. Helt klart. Og hvis de går og spejler sig i autoriteter eller lærer eller whatever, som de ikke kan spejle sig i, så vil jeg bare gerne give dem en god oplevelse. Den ene god oplevelse, eller en pep talk, eller et eller andet, kan gøre rigtig meget, at de ligesom finder håb i at sige, okay, der er nogle nice forbilleder derude. Ja. Ja. Så det tror jeg sådan, igen, det kan være sygt frustrerende ikke at have lov til at have ressourcerne. Det er derfor, jeg laver restates, det er derfor, vi har Rap Politics. Nu begynder jeg at se, at der er et netværk, jeg kan pege dem hen imod. Ja. Det er fantastisk. Jeg tror, det første skridt for, at unge mennesker kan realisere deres drøm, er at ligesom visualisere det på en eller anden måde. Og det tror jeg er rigtig svært, hvis man ikke har nogle forbilleder, nogle mentorer på en eller anden måde, man kan kigge op til. Altså hvis det er alle dem, man har hængende på plakaterne på teenageværelset, hvis de ikke ligner en, så er det jo også sværere at forestille sig selv i den rolle, ikke? Jo, altså halvdelen af dem er døde. Ja, ja, præcis. Fuck, man. Shit, man. God damn. Det er jo også, der er jo også et eller andet, når man ser sin info-rap-verden, ikke? Halvdelen af ens idoler er døde. Ja. Det, altså, og det kommer vi ind på senere, men det glæder jeg mig til at tage i forbindelse med dit nummer. Det her det er jo selvfølgelig en podcast, hvor vi tager udgangspunkt i et af dine tracks. I dag kommer vi til at snakke om Two Face. Det vil jeg meget gerne høre lidt om senere. Ja. Men hvis vi lige spoler tilbage til musikbranchen. Vi ved, det er et meget homogent segment, der sidder på toppen af musikbranchen desværre. Der er ikke særlig meget repræsentation. Det begyndte nu, men det er stadig nogle hvide mænd, der pumper en masse penge ind i en kultur og ligesom ændrer det narrativ. Fra hvad det var til at starte med. Det var en stemme for de stemmeløse, et marginaliseret folk, der gik sammen og skabte deres eget sprog, som lige pludselig blev verdensgennemtrængende. Ja. Men nu er narrativet om hiphop penge, stoffer, damer, kæder osv., ikke? Og det ved man, det er også noget, der sælger. Men hvis vi lige kigger væk fra sådan, den mere mainstream hiphop og musikbranche, hvordan tror du så rap og hiphop kan bruges til andet end bare underholdning? Dejligt spørgsmål. Det kan bruges som terapi. Ja. Både at lave musikken 100. og lytte til musikken. Mm. Helt sikkert. Man kan, der findes nærmest et rapnummer for hver humør, hver sæson, hver ugedag. Så man kan bruge det som terapi. Hvad kan man også bruge det til? Jeg kan jo tale som underviser. Når vi er ude at undervise, kommer ind i lokale, sker der noget, der sker noget dynamik i klasselokalet. Så de personer, som måske ikke... som sidder på bagerste række, som måske ikke har passet ind i de formater i skolen, som jeg ikke selv gjorde, har måske lyttet til rap. Der er en eller anden sjov årsag, oftest tilknyttet rapmusik med unge, som måske har det svært, eller belastet boligområder, end det er fag. Det er derfor, det appellerer til dem blandt andet. Men så kommer man ind, og så kan du lige pludselig se en person, som måske har fået at vide hele livet, at de ikke kan finde ud af noget. Og her er der noget, de lige pludselig er gode til. Så kan du se, at det påvirker deres selvværd. Måske ikke til at starte med, men når workshoppen er overstået, de går hjem, og de tænker, sygt, du ved, jeg kunne mærke det indvendigt. Og det tror jeg, jeg lærte ret hurtigt at finde ud af, når jeg hjalp nogle af de unge her, da jeg startede som 20-årig. Hvad så i dit eget musik? Nu siger du selvfølgelig, at der er den her impact med undervisning. Du giver unge nogle værktøjer til at formidle deres holdninger, give dem noget selvværd, give dem noget selvtillid, give dem nogle succesoplevelser. Ja. Hvad så i din egen musik? Er det noget, du er bevidst om? Er det noget, du tænker over sådan overordnet generelt? Tænker du bare, det her skal lyde så godt som muligt og have en underholdningsværdi, eller prøver du også at skabe noget mening? Godt spørgsmål. Man kan sige, det er jo ikke så optimalt, hvis ikke der er nogen, der hører din musik. Nej. Man kan sige sådan. Man vil gerne have, der er nogen, der hører til musik. Jeg vil sige, at man skal ligge på en million monthly listeners, men... Go stream Silhouette right now, man. Check it out. Eller vent lige til min EP kommer. Det snakker vi om senere. Hvor kom vi fra? Vi snakker om, hvordan jeg selv bruger musikken. Jeg har fundet ud af, at jeg kan ikke lade være. Jeg skriver basically hver dag. Og jeg gik fra at ville være verdenskendt rapper. Det skal man jo. Når man er rapper, skal man tro på sig selv. Jeg tror, man er verdens bedste. Men nu er jeg kommet til et sted, hvor jeg sådan... Du har selv sagt det før, du kender mig. Du er den, du kender med flest demoer liggende. Jeg har siddet i mine ensomme nætter og siddet og lavet demoer, for det har bare været en terapi for mig. Og så kunne jeg huske, at sådan, ved du hvad? Jeg vil gerne være en dag for børn. Kunne sige, begynd at lytte til min musik. Eller når jeg sidder... Roskilde Festival, og jeg spørger, hey, jeg laver du musik? Jeg kunne på Spotify tjekke det ud. Så det er mere sådan en personlig ting for mig. Så er det ude, så er det der. Jeg kan selv lytte til det, andre kan lytte til det. Sådan en åben dagbog. Præcis. Sker der noget, så sker der noget. Men let's be honest, jeg er 32 år. Jeg har masser af forskellige projekter. Musikken er ikke mit main,
hvad kan man sige, men det er stadig det, der fylder mest hos mig. Det giver en eller anden form for validering til det, du ellers laver i kulturlivet og med rigtigt. Rapundervisning og så videre. Ikke? Der er ligesom et blåstempel, at et projekt må ud. Jeg kan altså også kan finde noget af det. Jeg kan bare sige, og så er der også nogen, der siger, at det vil være en skammer, at den her smukke, crispy stemme går til spil. Ja. Så det kan man jo heller ikke lige gøre. Men ja, jeg bruger det meget som terapi. Det gør jeg sgu. Jeg kan ikke lade være. Og især toplanders. Ja. Nu handler det ikke engang om tekster så meget mere. Nu er det bare et følelse, man får ud. Vi skal tale om dit nummer Two-Faced, som blev udgivet i 2023. Men inden vi gør det, så vil Mads lige kort redegøre for, hvad der fyldte i debatten det år. Yes, og det skal ikke være en hemmelighed, at imens vi optager det her afsnit stadig 2023, så hvis der skete nogle helt vilde ting på årets sidste dage, har vi altså ikke oplevet dem herinde endnu. Men indtil videre er der stadig sket en hel del. Året startede ud med kæmpemæssig jordskælv i Tyrkiet og Syrien, der påvirkede mere end 20 millioner mennesker. Herhjemme talte vi meget om Irma, der skulle lukke, abortgrænsen, der måske skulle rykkes, og Vingegaard, der vandt Tour de France igen. I USA fik den tidligere præsident Donald Trump taget et ikonisk mugshot og nægtede at have forfalsket nogen som helst former for dokumenter. Krigen i Ukraine fortsatte. I Niger blev præsidenten kuppet af dem, der havde til opgave at passe på ham. Og i oktober erklærede Israel krig mod Palæstina efter et terrorangreb fra Hamas. Hold da op et år, mand. Ja, shit. Og vi er ikke engang færdige nu. Fordi at, men jeg holdt op et år, fordi det har, altså, der har faktisk ikke været flere voldelige konflikter i verden siden 2. verdenskrig, end der var i 2023. Og kigger vi på popkultur, var der rigtig mange mennesker inde at se en film om en dukke og ligestilling, og det gjorde Barbie til den film med en kvindelig instruktør, der har indtjent flest penge. Taylor Swift har sørget for kæmpe økonomisk boost til de byer, hendes Era Tour har været forbi, og så udgav Andre 3000 et album med fløjtesangen. Og du kom med nummeret Two-Faced. Alexander, vil du helt kort fortælle, hvad den her sang handler om? Det er et godt spørgsmål. Jeg sad og tænkte over det. Og hvad handler det nummer egentlig om? Hvad kan man sige? Der er to grene. Det ene af det er, at jeg fandt ud af, at det egentlig bare er et outlet for mine tanker. For alle de ting, som jeg normalt ikke føler mig berettet til at kunne snakke om. Hvilket så fører til navnet i sig selv, Two-Faced, som egentlig er en beretning om splittelsen mellem den formelle forretningsperson Alexander Engel og den kompromilløse, ufiltrerede rapper Silhouette. Mm. Jeg har haft en tendens at bilde mig selv ind, at der er ting, jeg ikke kunne tillade mig at tale om, på grund af min position som blandt andet label, medstifter i Affiliated, forbillede for folk, en offentlig figur, har rigtig mange unge, der følger mig. Så jeg har generelt været splittet. Nogle gange så sidder jeg derhjemme og fanger mig selv i sådan, shit, hvor vil jeg gerne udtale mig om det her. Jeg tror, I alle sammen kender det. Mm. Der er debatter, man ikke kommenterer i på Facebook, fordi man er i nuet, og så dagen efter, man tænker, okay, det er måske meget godt, jeg ikke kommenterer. Så er jeg så privilegeret at have musikken, og jeg tænker sådan, ved du hvad, fuck it. Nu kommer jeg bare ud med alt, jeg har på hjertet. Og det sker jo, de fleste numre, som er på min EP, er ret nøjere, end det skete, sådan jeg har skrevet lortet på en time. Mm. Så jeg ligger en eller anden aften, så kalder man det, man kommer in the zone. Jeg er ikke religiøs, men Tupac siger, when I write rhymes, I go blind and let the Lord do his thing. Yeah. Så du ved, det er sådan en stream of, du ved, stream of thoughts, der kommer ud. Sådan røber ud for hjertet. Fedt. Ja. Altså det synes jeg faktisk godt, man kan mærke. Det er også sjovt det her, du siger i starten, at du ikke ser dig selv som så politisk. Mm. Men al den tid, jeg i hvert fald har kendt dig igennem din musik, så kan jeg mærke nogle meget stærke holdninger. Og det er som om, at politik i sig selv er blevet sådan lidt et tabubelagt ord. Især når man kommer ud i sådan udsatte områder, så forbinder folk det med kommunen. Hvem er kommunen? Det er nogen, der blander sig i mit hjem, i min skolegang, Christiansborg. Det er bare politikere. Men i virkeligheden bare det, at du har nogle holdninger og ytrer dem, det er jo politisk i sig selv. Du bruger din stemme til forhåbentlig at inspirere nogle folk, og det føler jeg også kommer til udtryk i den her sang. Ja. Det er meget, meget tydeligt for mig i hvert fald, en privilegeret hvid mand, og i hvert fald læse nogle af de her struggles, du har haft som bromand i Danmark. Mm. Har du spurgt mig, hvad den her sang handlede om, ja, kom med så vil det i høj grad være en sådan fuldstændig upoleret, ufiltreret beretning om at være en bromand i Danmark. Mm. Mm. Og det synes jeg helt sikkert er noget, vi skal dykke lidt længere ned i. Ja. Jeg vil gerne lige starte med at stille dig et spørgsmål omkring din anden linje allerede i sangen. Ja. What happened to Yaya and Yasser? All of a sudden they're gone. Mm. Kan du prøve at fortælle os lidt, hvad din tankestrøm har været her? Ja, jeg refererer naturligvis til Yaya Hassan og Nedim Yasser, som jeg kendte personligt. Og da de døde begge to, der blev jeg selvfølgelig berørt. Du ved, jeg
følger var en person, som verden har brug for. Nogle gange skal der komme nogle sjæle engang med at lave rav i den og sige ting ufiltreret. Og de fleste havde det, om da han levede. De fleste elsker ham, da han døde. Og det er jo det typiske, der er sket. Han var forud for sin tid. Og han danske Tupac. Præcis. Og jeg, det, der lidt skræmmende var, jeg skrev med ham og havde korrespondance med ham en gang om måneden, men manden, han fik slettet sin Instagram og Facebook og Snapchat, og så fik han en ny en, og man vidste ikke helt. Det sidste, jeg skrev til ham, og det er sådan lidt, det er lidt absurd på den måde, det var, at han skrev, og jeg sagde, at han bare skulle holde sit hoved op, og så skrev jeg, bare gå Tupac på dem. Fordi jeg ved, hvor meget han elsker Tupac. Og så kan jeg huske, at han døde som 25-årig, som Tupac også var, så var jeg sådan, oh shit, ved, det var lidt ubehageligt faktisk. Men jeg refererer til de to, fordi at jeg blev rørt af det. Og jeg kunne mærke, at den her sang også handler rigtig meget om at udtrykke sine følelser. Man kan sige, at det, du gjorde her, var lidt det, jeg har gjort ufiltreret på sociale medier og alt sådan noget i en lang smør, ikke? Præcis, præcis. Men jeg tror, at nummer har også en dimension i forhold til at være mand anno 2023-2024. Og det ved, tror jeg, alle sammen kan give mig ret i at snakke om sine følelser. Og jeg har gået i terapi i en del år, og, eller ikke en del år, et halvt år faktisk, men jeg kan virkelig mærke sådan der, at jeg... Jeg er faktisk blevet ret glad for at vise sårbarhed. Primært over for mine venner. Fedt. Over for min tætte. Ja. Så når folk hører det nummer her, så er jeg også bare sådan, ved du hvad, det er sådan, jeg har det. Sejt, mand. Ja. Sejt. Tak. Det synes jeg, vi skal aftabuisere. Alle mænd derude, en opfordring herfra. Tal sammen, mand. Tal med jeres nærmeste. Ring til os, hvis der er et eller andet, jeg har lyst til at vende. Please gør det. Jeg er åben, jeg er åben for det hele. Ja. Jeg synes også, det er noget, der smitter af. Altså, man kan mærke, hvis der bare er en i en vennegruppe, som lige pludselig åbner sig op og tør være sårbar, så gør de andre også. Altså, det, folk følger trop, det og folk er der. Ja. Man er jo bange for, at der kommer en eller anden reaktion, som i 3. klasse ude i skolegården, hvor man bare skulle være hård og have facade på. Men sådan er det ikke. Altså. Det ironiske er, at de fleste gange, vi har samlet i hele vores vennekreds, når jeg siger, viser det naturligvis Affiliated, som er et ret stort kollektiv. Primært af boys. Oftest, når vi har været mest... Nede har været, når folk har slået op med deres kærester. Så er der skiller magisk. Ja. Hver gang. Jeg kan huske, min ven, han lå i min seng i 2 måneder nærmest, fordi han bare ikke kunne være alene, og vi var der for ham. Så der sker virkelig noget. Der får man virkelig lov til at vise sårbarhed. 100%. Samtidig har vi også en, jeg tror mange relativt, vi har jo også en tone. Ja. Vi har en vis humor, og ofte sidder en grov tone, men det er fordi, det er så internt. Ja. Og det er jo, hvad kan man sige, det tror jeg, de fleste vennegrupper har. Ja. Folk udefra er sådan... Det er ren kærlighed. Ja, og vi mumler lidt, og man kan ikke forstå, hvad vi siger. Ja. Vi er meget indsatte, men når vi endelig får lov til at slippe facaden, så sker der noget. Straight out of DK. Unleash the chains. The streets of CBH. Trailing to GTA. Should I stay or relocate? Stick to the mission and lead the way, It's in my DNA, gotta keep away from the chains. What happened to Yaya and Yasa? All of a sudden they go. Came to play, gotta settle the score. That's why I go harder than ever before. I ain't religious, but praise the Lord. We're bending the rule, they're breaking the law. The illu, keeping you awake on my pillow. I'm only fearing the bureau. And the man in the mirror might end up like a Tupac if I act like a hero. The weight on my shoulders, I carry the kilo. Back to the war, I'm trapped in the ghetto. Affiliated, the most underrated, the rappers in Europe. Jump out, flowing, fall down, drew out a mold. Mama raised the kids on her own, trying to fix a broken home. Promise I would never leave you alone, but I can remember the last time we spoke. And then you know I love it the most. I gotta get these goals. Og det var så Silhouette med nummeret Two-Faced. Dessert. Sådan. Den rammer hårdt, mand. Det er meget fedt. Det er meget godt at høre til dig nummer. Okay, det er faktisk meget fedt. Det er et sindssygt nummer. Tak. Vi opfordrer lytteren til at gå ind og høre hele nummeret, hvor end de streamer musik hen. Altså, hæftigt. Jeg kan mærke mig selv, hvor jeg var på det tidspunkt i livet, så jeg bliver også rørt af at høre det. Ja, det kan jeg godt forstå. Man kan mærke frustrationen i det. Det kan jeg godt forstå. Det synes jeg også, man kan mærke i attituden. Sådan, hele din stemmeføring, den er også ret sårbar og sådan ret eksplicit. Jeg græd lidt på nummeret, uden at gøre det sådan... Det synes jeg, man kan mærke. Det er fedt. Nu har du fortalt lidt om, at nummeret handler om... mest af alt bare en sådan tankestrøm, hvor du ufiltreret har skrevet dine følelser og skrevet dine tanker. Hvorfor tror du, at du har holdt tilbage med at dele dine holdninger i din musik tidligere? Eller i hvert fald sådan, så ufiltreret, som det er på det her nummer? Det spørger min psykolog mig også. Så har du øvet dig på svaret. Jeg har ikke fundet svaret nu. Men hvorfor holder du dig tilbage? Hvorfor er der ting, du ikke siger? Jeg ved det ikke. Fordi noget af det, der fascinerer mig mest, det er ledertyper i verden, som har turde gå for os for en retfærdig sag. Jeg er så fascineret af folk som Martin Luther King, Malcolm X, Gandhi. Du ved, alle de der
Bob Marley, du ved, alle dem, hvor jeg sådan, hvorfor fanden har jeg ikke så gjort det? Og jeg tror, det har været en blanding af netop sådan at skulle være, jeg tror ikke, jeg har følt, jeg er ikke overdrevet glad for diskussioner. Nej. Det er sådan nogle gange, fordi så føler jeg også... Og konfliktsky? Ja, også konfliktsky. Jeg har på nogle punkter, er konfliktsky. Det handler helt sikkert om min barndom, at jeg bare har lukket mig i. Når jeg har problemer, så bare fuck it. Du ved, put et ansigt på, two-face, smil. Jeg har nogle søsner, jeg skal tage mig af. Jeg har nogle fucking bills to pay med min moms, du ved. Så når ting skete, så var det sådan, fuck it, jeg gider ikke diskutere med dig. Få ikke noget af det. Nogle gange føler jeg, at det spilder tid at diskutere. Nogle gange føler jeg, at der er mange, der, hvor der går en principsag i det. Mm. Så er jeg sådan, ved du hvad, du diskuterer ikke for at diskutere med mig, du diskuterer for, at du selv får ret. For at vinde. Præcis. For at vinde. Og det føler jeg spiller tid, men samtidig er det også ekstremt vigtigt at snakke og diskutere. Og samtidig har jeg også følt mig lidt, hvad kan man sige, jeg har ikke været pakket på til at skulle tage politiske debatter op. Mm. Så jeg ved godt, hvis jeg siger noget på sociale medier, så kommer der nogen, der har styr på deres håndværk, og hvorfor siger du det? Ved du godt, at det her, det er det her? Og så er jeg sådan, oh shit, det var egentlig bare en random tanke, jeg fik. Du ved, igen, jeg tror, hvis jeg må give et eksempel, du ved, jeg går ind og snakker om Palæstina. Jeg siger, at det ikke er i orden at dræbe uskyldige mennesker. Jeg siger ikke nødvendigvis, at jeg sympatiserer med Hamas, eller med, jeg går ind for, at det er okay, det de har gjort med Israel overhovedet ikke. Jeg går ind og siger, at det ikke er i orden at dræbe uskyldige børn og mennesker. 100. Og så kommer der alle de her, gør du det her? Sådan, nej, det er ikke det, det handler om. Nej, nej. Præcis. Og brug min stemme. Mm. Jeg har en del følgere og folk, der følger, så selvfølgelig bliver det at bruge min stemme. Ja. Mm. Ligegyldigt, hvad man stiller det her spørgsmål, så er det jo en eller anden form for frygt. Ja. Jeg tror, at det har været en realisering, jeg er kommet til nu, at jeg kan ikke blive ved med at holde tilbage. Jeg bliver nødt til det. Og hvordan føles det? Hvordan føles det ikke at skulle sådan lægge en dæmper på dig selv mere? Det føles rart. Det føles stadig som en læringsproces. Der er nogle ting, jeg skal tænke, hvordan gør jeg det her? Hvordan skal jeg bruge min stemme på sociale medier? Jeg vil ekstremt gerne gøre det. Du ved, hvor meget skal jeg snakke om? Hvad skal jeg sige? Igen, rigtig meget af det her er ikke noget, jeg er ekspert i, men jeg har oplevet rigtig meget af det på egen krop og sjæl. Mm. Så jeg vil også ofte skulle tale om ting, som jeg har prøvet, og som jeg ved noget om. Ja. Men det tænker jeg også, altså i din position, så har du en vis frihed, fordi det du gør er at rapportere dine oplevelser fra gademiljøet, fra udsatte områder. Det er ikke altid dine egne holdninger, du kommer med, det perspektiver, du har for de unge mennesker, som jo er en stemme, der er virkelig dybt underrepræsenteret, i hvert fald i de større danske medier osv. Så der har du også ligesom den at læne dig op af. Og så tror jeg, en forskel altid har været, at jeg har aldrig... Man skal sige det. Det er også noget med two-face at gøre. Du ved, look at me. Jeg er brun. Mm. Jeg er kun kvart afroamerikaner. Ja. Jeg er lidt mere hvid i princippet, end jeg er brun. Men det første folk ser, det er min hudfarve og min tøjstil. Ja. Du ved, så jeg er sådan, fra meget ung alder var jeg sådan, enten kan det her være en forbandelse eller en velsignelse. Mm. Enten så passer jeg ikke ind nogen steder, enten er jeg pisse rådløs. Men jeg fandt hurtigt ud af, ved du hvad, jeg kan faktisk både være venner med danskerne og muslimerne, eller jeg kan være venner med afrikanerne. Så jeg havde en fod ind i alle lejre lige pludselig, og der så jeg et snit, og det gik også hurtigt op for mig, at jeg kan gå op på kommunen. Jeg kan stå i tæt jakke. Jeg havde sådan et slogan, der hed, fra jakkesæt til joggingsæt. Ja. Basically, det var det, jeg gjorde. Jeg gik op på kommunen, snakkede med Ole Bondo, som var politiker på det tidspunkt, gik tilbage til bloggen til de ældre og rapporterede videre. Og du fik faktisk en integrationspris? Jeg fik en integrationspris i 2014, tror jeg det var. Ja. Det var blåstemme på det arbejde, jeg lavede med min rapskole, og det var sådan, det var rart at vide, men samtidig følger jeg mig også ekstrem svigtet af kommunen, fordi jeg lavede frivilligt arbejde i 7 år, voksede op i kaos og rod, og her går jeg og laver arbejde gratis for kommunen. Og de gør også mange gode ting, og Furesø Kommune har gjort ekstremt mange gode ting for mig. Men der var bare nogle uheldige situationer, som mig som ustabil ung kunne knække mig. Jeg brugte det som motivation i stedet for. Fedt. Mm. Ja. Community building. Community building, 100. Sådan, man. Mega fedt. Ja. Fedt. Nu spoler vi lige lidt ind på den her sang igen. Ja, kom. Two-faced. Two-faced. Jeg vil bare høre lidt om, hvordan, hvis det selvfølgelig er noget, du er frisk på at dele, men hvordan var dit liv i den periode, hvor du skrev den her sang? Nu sagde du også, at du havde hoppet i studiet, og at sangen nærmest havde skrevet sig selv. Ja. Kan du prøve at ligesom sætte det scene for dit liv i den her periode? Ja, jeg kan sige sådan, at det var, for det første var det vinter. Det possessed det her nummer her. Sådan det var næsten overtroisk. Men det vi lavede det nummer her, der var jeg et sted, hvor jeg tror, at jeg ikke mærkede efter mig selv. Så efter jeg begyndte terapi og åbne op for nogle af mine gamle traumer, er der sket ting. Og jeg tror, der var en masse ufiltreret eller filtreret. Der var en masse vrede ind i mig, en masse svigt, en masse traumer, som jeg begyndte at bearbejde mere nu. Og det tror jeg, for mange, der går i gang med det i en sen alder, så sker der bare ting. Det sår, der bliver åbnet. Så nu, hvor jeg er egentlig i gang med en proces, hvor jeg åbner op for de her ting, er jeg på vej et bedre sted hen. Men jeg kan godt se, når jeg kigger tilbage, at
Jeg er frustreret. Mm. Det kan man tydeligt høre på de ting, der kommer ud. Du ved, jeg prøver at lave glade numre, jeg prøver at lave sommernummer, men jeg kunne bare ikke. Det skulle være noget, der kom direkte fra hjertet, ikke? Det her var måske sådan det første spadestik til og skulle tale med en eller anden form for psykolog, i hvert fald bare at lade det ud. Ikke? Og så var det jo, min EP, hvad jeg har besluttet, kommer til at hedde Therapy Sessions. Mm. Og det kaldte jeg det, før jeg begyndte psykolog. For det er bare mig, der snakker med mig selv og kommer ud. Så det var sådan, hvis folk vil lære mig at kende rigtigt, så lyt til min EP. Hvad tror du, der sker, når mænd ikke er sårbare, eller hvis mænd ikke snakker om deres følelser? Hvad for en effekt har det, tror du? De er forskellige. De går ind i sig selv. De er en tikkende bombe. Mm. De projekter det på andre. Hvis det kommer til, hvad kan man sige, mænd og kvinder, eller dating life, så kan du også gå ud og projekte en masse ting over på, fordi du søger et eller andet, du aldrig rigtig kan få udfyldt. Mm. Terapi og det at snakke sammen med andre, ser lidt som det omvendte af late night sessions, alkohol, stoffer, fester. Ja. Det er det der med, at det er pisse fucking hårdt i øjeblikket. Ja. Når du sidder og snakker om det, er det pisse hårdt. Ja. Når du er til en psykologteam, er det pisse hammerne hårdt. Ja. Resten af dagen er du måske helt nede. Ja. Men langsigtet, så kravler du op af det der bjerg, som man aldrig kunne komme ud af før. Hvorimod, altså, hvis du er ude og tage kokain en hel nat, så kan det være, at du er flyvende den nat. Men hvad så, når solen kommer op igen, og alle dine venner er taget hjem, så er det der kommer sådan hjertebanken, ikke? Ja, eller hvad nu, hvis du tager på arbejde, du har et stort job, du har en stor tale, og så er du bare ikke forberedt nok, fordi du har været smadret 2 dage før, og så skyder du selv, så ødelægger du den chance, som du kunne have gjort endnu bedre og forbedret dig. Det er det der sådan quick fixes kontra langvej fixes. Ja, vi lever i en branche, hvor folk dør på række, og har altid gjort det. Musikbranchen er en fucking usund branche at leve i, desværre. Hvad tror du så, at der skal til, for at vi kommer helt i mål i forhold til repræsentation? Både i musikbranchen og også kulturlivet. Måske generelt i samfundet? Jeg tror, at der er mange aspekter af det. Jeg tror, at der har været et stort gap mellem, hvad kan man sige, de store organisationer og dem udfelten. Og jeg føler stadig, at det er et kæmpe problem, som rigtig mange døjer med. Rekruttering, outsourcing. En ting er, at tilbudene findes. En anden ting er, hvordan ved du, det findes? En anden ting er, at gratis, du ved, ud at søge nogle legater, så vi kan tilbyde det gratis. Det gør vi også i Restage. Så der er helt sådan noget synlighed, noget awareness, der skal fixes. Så er det en generationsting. Der er mange fra de nye generationer, der vokser op på andre måder, du ved. Og så er det vigtigt, at nogen som også skal gå ud og gøre det attraktivt og sige, som du selv siger, politik er vigtigt. Ja. Du ved, du har en stemme. Mm. Du har en stemme. Mit liv blev ændret den dag, jeg lavede en forening. Min forening blev til et samlingspunkt, en unity. Det blev til et pladeselskab. Det har været min underliggende uddannelse i alt, jeg lavede. Så ja, vigtigheden ved en forening. Bloggen er låst af, vi kan ikke engang sidde på en stol, du ved. Sådan der. Så det ændrede mit liv, om du gamer, eller du spiller computer, eller hvad du gør. Om du strikker, eller du tegner, sådan der. Lav en forening, mand. Fedt. Ja. Fedt. Godt råd til alle derude. Det er gratis at lave en forening. Det er gratis. Mads har udvalgt en lydbid for sangen, der leder op til det tekniske aspekt. Vi skal jo selvfølgelig snakke lidt teknik. Det skal ikke kun handle om politik, det hele, men det også lidt følelser, om rap-teknik. Det skal også handle lidt om rap-teknik. Men du er jo også en rap-nørd. Kæmpe. Det kom det mange. Kæmpe. Ja, det ved jeg. Tusind tak. Altså. Vil du give os en kort introduktion til det, vi skal høre? Jeg har valgt det på grund af, at det er den del af sangen, som jeg synes er closed skrevet teknisk i forhold til rim især, men også faktisk i forhold til flow, men mest rim. Mm. Og ja, jeg synes bare, vi skal høre den, så er der mere at snakke om efter. Det kommer her. Det er nok det, jeg spoler mest tilbage til, når jeg hører den her sang. Det er jeg glad for, du siger, jeg skal lige høre den der igen. Ej, den rammer så hårdt. Og der er flere grunde til det. Ja. Først og fremmest er det multirimende, og nu går vi rigtig nørdet til den. Flerstavelsesrim. For dem, der ved, hvordan man rapper, ved, hvad rap er, ved måske, hvad det her er, men for dem, der ude, som ikke ved det, kan du så forklare multirim og tage udgangspunkt måske i? Det kan jeg hurtigt. Ja. Et multirim er et flerstavelsesrim. Ja. Hvis vi skruer tilbage til dansk team i 9. klasse, så er der enstavelsesrim, tostavelsesrim og flerstavelsesrim. Mm. Og flerstavelsesrim er, når alle stavelserne basically rimer. Mm. Det vil sige, alle, jeg kan også kalde det for et assonansrim, men hvor alle lydene rimer. Mm. Så der er måske et eksempel, vi kan bruge direkte fra teksten. Det er der. Ja. Der er drug dealers, block spinners, shot leggers and some cop killers. Ja. For eksempel, og så kan vi blive ved. Mob figures, drug niggas, blood spillers,
Blockspinners. Ja, og Godzillas. Godzillas. Så hvad er det, der gør de her til multirim? Du deler faktisk også ordene op. Ja, det er, at God og Blood rimer, og Silla og Spiller rimer. Mm. Så God, Silla, Blood, Spiller. Så det er alle stavelserne, der rimer. Perfekt. Ja. Og ikke nok med, at sådan, det er... Altså for et teknisk aspekt at se det her, er det jo pisse svært at skrive det her. Det lyder måske ikke svært, men det er meget svært. Og ikke nok med det multirim, så der er semantiske rim. Mm-hmm. Det synes jeg også er meget vigtigt lige at tage fat i, at det gør det endnu mere teknisk svært. Kan du forklare, hvad et semantisk rim er? Ja, semantik, det er noget, der har den... Det er inden for det samme emne. Ja. Du ved, så det er som noget, der har en... På en eller anden måde, man kan argumentere for, at der er en relation til hinanden, du ved. Nu giver jeg et rigtig whack dansk eksempel, men sødsager og flødekager og nødflager. Det har altså noget, præcis. Og ham den bløde bager. Ja, præcis. Men glødebager. Nå. Rimer ligesom i øslærerne. Det er noget helt andet, men det var lige for at tage noget konstigt. Men ja, det er sådan, ja, det er multirim. Og det er jo sådan noget, der kan få os rapper til at ligge søvnløse. Og jeg kunne, må jeg lige sige noget hurtigt, de endelser, jeg har der, det kunne være enderim, alle ordene. Der var til et helt vers der. Der er otte rim, som hvis jeg havde sat en stavelse foran det, eller sætninger foran det, så har der været et halvt vers. Mm. Og jeg sad og tænkte over det, men ved du hvad, den resonerer bare godt. Det er bare brug dem nu. Ja. Og også det er jo ikke kun rimene, der er så fede, det er også flowet, fordi ikke nok med, at det er semantisk rim og det er multirim. Du nævner ting, og det er som om dit flow også er sådan, det er et opremsende flow på en eller anden måde. Det er som om, man næsten kan tælle på fingrene for hver, ikke stavelse, men for hvert rim, der kommer. Ja. Og det er super fedt med det der opbremsende flow. Det var sådan lidt der Freedom Fight-agtigt. Ja. Jeg forestiller mig så sådan, da, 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 da. Ja, præcis. Mm. Og så at det er multirim og semantisk, du får bare lagt det hele på bordet på en eller anden måde. Ja, fedt. Har der været en eller anden form for overvejelser i det? Eller er det bare noget, der kom naturligt? Nej, det der var faktisk, nu sagde jeg, før jeg skrev nummeret på en time, jeg skrev første vers på en time og omkvædet. Men andet vers var egentlig nogle gamle ting, jeg havde liggende, og var sådan, eller det var den sidste del af det her, var nogle ord, jeg havde liggende. Kender jeg det? Kender jeg godt, rapper. Så har man lige en rimbank. En rimbank, ja. Ja, og så havde jeg kun sådan 2-3 af dem, og så dykkede jeg jo ned og nørdede det. Og det var også, at man kan bruge, du kan bruge en time på et vers, så kan du bruge altså, flere uger nærmest på et andet vers. Men det kom bare, og så var jeg sådan, det, som du siger, det har semantik, det passer sammen, det er perfekt. Skal jeg bruge det som et helt vers, eller skal jeg bare ramse dem op? Mm. Så jeg brugte det bare på ramse dem op. Godt. Ja. Det fungerede rigtig godt. Jeg blev sådan lidt, kender det, man bliver sådan, wow, sygt. Ja. Man bliver sådan lidt stolt, eller sådan sygt, mand. Det gør man jo. Og jeg tror, der er nogen, der cuttet fra også og sådan noget der. Ja. Og flere. Ja, fordi det er sådan noget der, som man så rapper, det skal lige høre igen. Ja. Fuck, det er nogle syge rim. Ja, ja, præcis. Det lægger man måske ikke mærke til, når man sådan er bare en gængse lytter. Og jeg siger også, du ved, jeg siger også N-word. Jeg tror, det er første gang, jeg siger N-word i en sang. Og det var sådan, det gør jeg, fordi at det er det, det handler om, at det sådan, man bliver portræret. Altså, det er ikke bare noget, jeg siger i kontekst til, når der lyder fedt, det er noget, som man bliver kaldt. Mm. Ja, fordi noget, du starter med at sige, gange. I hate the way that they portray us, og så kommer den der opremsning af alle de der semantiske rim, sådan der drug dealers og block spinners. Yes. Ja, de der stereotyper, ikke? Mm. Mm. Hvordan var processen i forhold til, altså, du har nævnt, at du skrev det på en time, men altså, fandt du beatet først? Sad du bare og skrev udenom et beat? Jeg fandt beatet faktisk der. Okay. Jeg var bare sådan en mode. Jeg kunne bare mærke sådan, jeg tror, jeg sad sammen med en, og du ved, sad så fjernsyn, jeg kunne bare ikke koncentrere mig. Jeg kunne mærke, at der er et eller andet, der på vej ud, og så satte jeg mig ind i soveværelset. Og så det første, jeg har lidt en secret skill, jeg er god til at finde beats, du ved, og det tror jeg har været sådan, fordi jeg underviser, så jeg ved bare, okay, det her type beat her, når jeg siger type beat, så er det YouTube beats. Mm. Nu kan man finde beats på YouTube, og så går det ind og tænker, hvilket humør er i dag? Jeg var lidt babyhumør. Og jeg kan huske, jeg havde hørt det nummer Bigger Picture, som jeg bruger i min undervisning, der handler om racisme, og det er jo et Bigger Picture type beat og type flow, du ved. Så jeg gik bare ind og fandt det første beat, jeg fandt, det var det her. Og satte det så på, og så kom det bare. Og så passede det bare. Næste halvdel kan være lidt svær at høre, fordi der er sådan en form for telefonfilter, radiofilter på. Der er en Karen-effekt på. Ja. Jeg prøvede at lyde sådan Karen. Det var lige sidste processen, jeg rappede normalt, så var jeg sådan, hello Nick og Dre, prøv lige at sætte en filter på telefonen. Okay. Præcis. Ja. Og fordi det kan nemlig være lidt svært at høre, hvad du siger. Kan du måske nævne det? Ja, jeg snakker som om, at det er en, der ringer til politiet, og så siger, I saw some foreign fellas down in the laundry cellar. That's why I called the cops, because the politicians told to come and get them. Mm. Ja. Er der en bestemt sådan... Ja, det var jo vaskekælder-situationen med Mette Frederiksen, der har sagt, eller der har talt omkring, at folk følte sig utilpasse, fordi der var drenge med sort tøj på nede i vaskekælderen. Mm. Og så tænkte jeg, det rimer også på Godzilla, Laundry Cellar, du ved, så var jeg sådan, okay, perfekt. Der er lige en ekstra stavelse på. Og så
brugte jeg det, så var det bare sådan, igen sådan en der laundry seller, foreign fellas. Mm, det er fedt rim. Jeg har også sådan noget som umbrella, og sådan noget. Jeg var sådan, jeg bruger det ikke, men jeg brugte den. Ja, det er sygt rim. Ja, det er også fedt. Det siger meget. Du ved, that's why I called the cops, because the politics told to come and get them. Ja, fordi det er dem øverst op, og sådan, det er det. Der har sagt det. Det er det. Som, altså. Og så til sidst, så siger jeg, how are we going to win with the color of a skin? Lidt on the blueprint. Movement. Yeah. Og omkvædet synes jeg også siger, ja. Rigtig, siger rigtig meget. Ja. Don't need no new friends, get rid of the loose ends. Og det er bare for at sige, min day one selvfølgelig finder nye venner. Mm. Get rid of the loose ends, det kender jeg selv. Nogle gange skal man lige rydde op i sit miljø og sin kreds. Ja. Det er et sted, jeg også er i livet. Man skal værne om, hvilke energier man har omkring sig. No. Top of the food chain. Snakker om faktisk som affiliate på det tidspunkt. Mm. Med at vi er independent, og vi er oppe i the independent top i Danmark som uafhængige labels. Så ja. Og, igen, så kan man også lige tage fat i selv. Omkvædet har ekstremt god multirim, ikke? Ja. Så der er Food Chain, Two-Faced, Suitcase. Ja. Bruce Wayne. Bruce Wayne. Det er faktisk en lidt hurtig reference. Det er så sindssygt. Two-Faced, ja, ja, præcis. Ja, præcis. Det er jo Batmans fjende, ikke? Men jeg tænker også, at jeg er meget fascineret af Batmans univers. Det er dystert og minder bare om det menneskelige samfund på steroider. Altså sådan. Så jeg synes, det var en god... Det var fucking fedt. Igen et semantisk rim. Bruce Wayne og Two-Faced, ikke? Det er bare nice. Så det her nummer har basically... Det har et tema, men alligevel er det bare en strøm af tanker. Mm. Og så er det også et lidt blær på et teknisk niveau. På en eller anden måde. Tak, det er det. Ja. Jeg har ikke spillet live endnu. Det er ikke skørt. Jeg har ikke spillet lort live endnu. Det glæder vi os til. Jeg glæder mig til. Ja. Nu er vi jo egentlig i den musiktekniske del, men jeg kan alligevel ikke holde mig helt fra det her politiske, fordi jeg synes, det er rigtig spændende det her med, du rapper på vegne af en eller anden Karen, den rolle, fordi jeg tror helt sikkert, der er rigtig mange mennesker derude, der bliver påvirket som Karens, når Mette Frederiksen er ude og komme med sådan nogle vilde opfordringer. Ja. Hvad tror du så, det gør ved den anden side? Hvad tror du, det gør ved de her unge drenge, som skaber utilpashed? Ja, det er jeg rigtig glad for, du spørger om. De føler sig distanceret, og det oplever jeg ikke. Ekstremt meget. Og jeg sagde faktisk også noget, jeg havde en snak med en kæmpe gruppe unge drenge, de var sådan, ja, fuck det danske system, og så siger jeg sådan, men lige nu er I faktisk også, nu gør I det samme, som de gør. Jamen, sgu da klar, fordi vi hele livet, der vi bliver hadet, og vi ikke får lov, blablabla. Så ja, men I bliver også nødt til at prøve at starte et sted. Du ved, tekstur, jeg ved godt, selvfølgelig, det er klart, det er offerrollen, jeg kender det selv, jeg er selv minoritet, men sådan, jeg tror, det skaber splid, og jeg tror rigtig meget af meget basic human psychology, du har brug for bekræftelse, du har brug for kærlighed. Noget af det, der har reddet min barndom, var, at trods hvad der skete, jeg ikke har så mange penge, blablabla, så fik jeg meget kærligheden. Mm. Og kærlighed, det lyder så kornigt at sige, men det kan jeg jo mærke. Alex, det har været en fornøjelse at snakke med dig. Inden du helt får lov til at slippe, så vil jeg rigtig gerne spørge dig, har du nogen råd til de unge mennesker derude nu? Nogen, der måske ikke føler sig set eller hørt. Hvad er dit råd til dem? Først og fremmest, nu kommer der en kornig råd. Du bliver nødt til at få styr på dig selv, før du kan hjælpe andre. Jeg vil ønske, at jeg havde styr på mig selv, for jeg har altid hjulpet andre. Men det er også kommet til udtryk nu. Få styr på dig selv. Det er ikke noget, der sker overnight. Det kan tage mange år, men du bliver nødt til get your shit straight, if you have to lift the weight. Det kommer. Ja, nice. Sindsigt. I like that. I like that. Trademark, yeah, trademark that shit right there, man. Yes, du ved. Få styr på dig selv. Hvis vi snakker til unge danske mennesker, så brug vores samfund. Vi lever i et af de mest privilegerede steder i verden, og jo, du ved, i stedet for at føle distanceret, så brug mulighederne. Det gjorde jeg selv. Der er så mange muligheder, så mange kurser, gratis ting, foreninger, du ved. Fedt. Og skab dig et godt hold. Yes. Skab nogle mennesker, du kan stole på, folk, der har dig. Du kan ikke gøre det alene. 1 plus 1 er 3. Præcis. 1 plus 1 er 3. Det var der engang en klog mand, der sagde til mig, ved navn med at spille. 1 plus 1 er 3. Ej, fedt, man. Det har været en fucking fornøjelse at have dig i studiet, Alex. A.k.a. Ja. Silhouette. Tusind tak, fordi du kom. Tak for invitationen. Lav endelig noget mere musik. Det vil vi glæde os til at lytte til og sprede herude omkring. EP dropping soon. Let's go. Skål. Du har lyttet til podcasten Retfærdighed. En podcast om rap, rettigheder og retfærdighed. Retfærdighed er skabt som led i projektet React, som har til formål at oplyse og engagere unge i menneskerettighederne igennem rap og hiphop. Projektet er et samarbejde mellem Repolitics, Institut for Menneskerettigheder og Roskilde Festival, og er støttet af Tuborgfondet og Open Pulje. Mit navn er Manu Spell. Ved siden af mig sidder min co-host Mads Lemmeke. Hey. Og tilbage er kun at sige tusind tak til dagens gæst, Alexander Engel, a.k.a. Silhouette, og selvfølgelig vores redaktør, Nana Hein. Bow!